Det her spil er sådan set en masse monopole brætspil. Vi lever inden for et regelsæt. Borgerne er visiteret til nogle ydelser. Vi er presset på økonomien. Der er nogle økonomiske rammer. Vi har nogle borgere, som ønsker, at deres barn bliver mødt af den bedst mulige undervisningssituation, den bedst mulige udviklende miljø på daginstitutionen, eller at deres gamle mor får den bedst mulige service. Og i det her